Ja, nu kan jeg lige fortælle lidt om vores første hus i Stubbekøbing. Vi købte grunden i 10. måned 5, og vi startede byggeriet den 1.1.2006. Og her er så nogle videoer i en ret dårlig kvalitet, men der var vi gået i gang med at sætte af til, hvor huset skulle ligge hen og sådan nogle ting, og vi søgte om bygtilladelse, men det var lettere. Men så kom der jo lige pludselig sne jo. Så måtte man jo i gang med det, selvom så at sneen lå der jo. Og vi har jo sat hus til salg ude i Vindeby på Vestgrønland, og i løbet af en måned blev det jo solgt, så vi stod jo lige pludselig i en akut situation, vi skulle finde et hus at bo i. Nå, nu er sneen så heldigvis forsvundet lidt igen, så nu kan man gå videre med det. Og det var heller ikke længe inden, der kommer en gravemaskine og skal grave renden ud og grave grunden ud. Så det her, det er så garagen. Vi startede faktisk med at bygge garagen først, fordi vi skulle have et sted at være. Fordi der er til materialer, og vi skulle også have et rum, hvor vi kunne have noget varme i, for det var jo vinter. Og der må vi jo nok sige, at i starten var det jo, kunne det jo godt være lidt koldt jo. Men så heldigvis havde man jo noget sejlertøj fra den gang, vi havde sejlbåd jo. Så de røde bukser der, det var jo sådan nogle sejlerbukser, de var gode at have på. Nu er der kommet støbt ud til grunden, og der bliver lagt sten på, legablokke, og garagen er ved at tage facon. Og der kan man jo se, at der er lagt de der legablokke ud hele vejen rundt. Og de der vintermåtter, det var nogen, der var til, der ligger i baggrunden, det var nogen, der er til at lægge på, da vi har støbt. Se, nu kommer der så spær til den der garage. Der var en ventetid på huset. Nu kommer han så og graver indmaden af grunden ud. Det er en lidt voldsom maskine til det der, men altså, han var sgu god til at køre den ham der. Der graver han også lige ud i garagen på det tidspunkt der. Så er der kommet sand til at lægge ind i. Og det skal jo køres ud, det der sand jo. Så nu kom de og lavede kloakker, de indvendige. Det var den samme, som gravede grunden ud, jeg brugte som kloakmester. Så nu er garagen, den er klar til, at der skal spær på. Og der er kommet tagsten til den også. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg laver der. Men jo, der er jeg stadigvæk ved at støve sokkel. Eller lægge sokkel. Ja, hvad hedder det? Lægger blokker ud til soklen. Der kunne man også se, at kloakrørene, de stak op af luften der. Så kom der spær på. I hvert fald nogle af spærene på garagen. Og der skulle selvfølgelig også undertag på. Og her kommer der lægter på nu.
Det begynder at hjælpe på det, og det ligner det lidt sådan. Ja, så skulle vi jo gøre klar til, for der kom jo beton på et tidspunkt, så der skulle jo, det hele skulle jo gøres klar, så når betonbilen kom. Se, der har vi så fået lagt ud og lagt flamingo i bunden, og så varmeslanger, så der er gulvvarme på i hele huset. Og der blev lagt radonspær på soklen hele vejen rundt, og der var ikke grænse for, hvad man skulle lave nu om stunder der. Ja, det var så fint, der lige gav tommelen op der. Fordi samtidig med, at vi lavede, hvad hedder det, sokkel og varmeslanger, så skulle garagen jo fortsætte. Der kommer han så med betonen nu. Ja, det var sgu let. Der kom lige 10 cm beton på, og så skulle man gå med sådan en der og ryste det hele med, så det blev helt plant, og det blev faktisk ret godt. Ja, det var lidt, nu er det så garagen, der skal have beton, men det var lidt sådan lidt. Det er spændende nu, når man så også engang fik huset om kloakrørene og elkablet og varme eller vandledninger, så nogen var placeret de rigtige steder. Så kom der lige lidt beklædning på den garage der. Så begynder det jo, som man kan have. Der blev så lavet rum i den ene ende, så vi kunne sidde og spise vores frokost, der er varme på og sådan nogle ting. Ja, der kan man lige se, der er jeg lige indenfor der. Nå, der skal lige lægges lidt tagsten. Så kom der sgu port i garagen. Ja, yeah. Men undgik ikke at få sne igen. Der kom sgu en by sne. Og jeg vil sige, det var sådan lige inden for den der, kan man sige, opvarmede rum, vi har lavet der, hvor jeg sad. Og jeg må sgu da nok sige, at jeg tabte 10 kilo, mens jeg byggede det hus. Der kommer huset så. Alt træet til huset og gipsplader, alt sammen kommer på én gang. Og det skal ligge det rigtige sted, fordi ellers så kan man ikke stille væg. Altså, det skal ikke være sådan, at man skal flytte om på bjælkerne. Så hver park, den havde et nummer, så den skulle være et bestemt sted i huset. Ikke? Der kommer så spærerne. De skal også ligge ind i huset. Der begynder vi så at kigge på bjælkerne. De er jo så nummereret og skal op det rigtige sted.
den bundrem, den skal jo ligge også bestemt. Nå, der sker der lidt. Nu vil der komme lidt op i højde. En meters penge måske. Ja, der er endnu højere der. Det ser også ud som om, at det blev lidt bedre for jakken, der kommer af. Nej, der er stadigvæk sne på garagen. Men når man har kun 4 måneder til at bygge det i, så skal det jo gå lidt stærkt jo. Ja, får vi lige en slud om, hvordan det er med tegninger og ting og sager. Ja, det ligner da sgu da lidt nu. Så, nu er vi begyndt at sætte spær op på huset. Kan man se det indenfra. Og der er kommet vindpap over det hele. Der var altså et af spærrene, der var gået i stykker. Så det skulle man jo lige have at vide, hvordan det skulle repareres. Men det skulle der skulle spændes 2 regler på hver sin side af det. Og så skulle det være stærkt nok jo. Ja, nu ser det ud af noget. Det er jo et vinkelhus. Og hvis ikke jeg har sagt det, så er det et pandebo-bjælkehus. Der var der rejsegilde. Og det var stadigvæk vinter, for det var skidekoldt jo. Der gør vi klar til, at der skal komme gæster til rejsegilde. Der kom ret mange, også nogle af dem, som vi kørte golfing sammen med fra golfingklubben af. Men altså, når man så holder op med at køre golfing, så æber sådan noget jo også ud jo. Men altså... Der bliver så gået i gang med at male. Og der skulle være, jeg kan ikke huske om det var 10 eller 15 grader, temperaturen skulle være over, for man kunne male. Men altså, der sidder vi lige og beundrer værket, vi har fået lavet jo. Når der kommer undertag på. Ja, og der bliver for dig malet lidt mere, ikke? Men det er jo det her med, at der skal helst være, jeg tror det var over 10 grader, det skulle være. Og det kniv jo nogle dage. Jeg kan jo godt se, at der ligger stadigvæk sne der. Men vi kunne jo ikke lade være med at bygge, fordi at
Vi skulle flytte til 1. maj. Der har vi så gået i gang med at lægge tagsten op. Og der er så al isoleringen er kommet, så den skal jo indenfor. Ja, der skal blive et billede af skrotranden. Der fik vi så en kranbil til at løfte tagstenene op, så vi kunne lægge dem ud. Jeg var jo lidt hurtigere at få det lagt op på den måde, så ender skulle stå der og bære en 3-4 tagsten op ad gangen. Så, nu kom der sten på. Der er også blevet malet jo. Og der er kommet vinduer. Så nu kan det snart blive lukket af. Der er vinduerne blevet sat ind nu. Så skulle der sætte sådan en hel masse lodrette bjælker op hele vejen rundt ind i huset, som så skulle skrues på yder, hvad kan man sige, bjælkerne ud, de udvendige bjælker. Men det kunne først sættes på, når tag var lagt op, fordi tag var med til at presse bjælkelagene sammen. Der er så isoleret. Det meste af isoleringen, det var noget Birte lavede. Ej, det er oppe på loftet, det må de jo så selv gå i krig med. Det er så gipsplader til at sætte indvendigt, eller sætte udenpå isoleringen indvendigt. Hoveddøren er kommet i. Ja, det ligner det efter, der er også kommet vindskeder på. Nu mangler der bare tagrender og så... Og der blev mere og mere rytte inde i huset jo. Det er flere med materialer, vi får sat op, det bedre går det jo. Ja, så duer sømpistolen ikke. Det var så et billede ude fra det gamle hus, og der købte vi så affaldstræ og fyre med. Og det skulle man jo også passe samtidig med, at man skulle bygge hus. Der er så kommet skillevæge op. Man kan ikke rigtig se, hvad det ligner, men altså, det er jo bare et stor forvirring af bjælker.
Nu er der kommet gipsplader på væggene. Det er sådan noget fibergips. De var ret tunge, de der plader. Og vi er begyndt at spartle dem. Det her, det er så at kigge ind i stuen. Ikke? Det vender forkert, det billede der, fordi der vil vi lægge guld. Der kan man se, der kommer lige pludselig guldet frem der. Det vender også forkert. Der var sgu ikke til at vende forkert. Nå, vi tager lige et billede udefra igen jo. Der kan man jo se, at der er kommet tagrender på nu. Ja, vi skulle lige have lidt billeder i forskellige vinkler på huset her. Mangler lige at lave med lidt af garagen færdig, og den mangler også lidt tagrende og lidt ting. Det er så set ude i badeværelset. Brugskabinen. Det eneste, der var muret i det hus, det var faktisk brugskabinen. Den var lavet i sådan nogle gasbetonplader. Det var meningen, det skulle være sådan nogle gipsplader, der kunne tåle vand, men det brød jeg mig ikke om. Altså, jeg ville godt have, at den var lidt gammeldags, ikke? Ja, der har vi jo så sådan en gasvarmer stående. Det der, det er så en væg, sådan en halv væg, der er ud til køkkenet. Og så er der en terrassedør ud til køkkenet også. Det er inden for stuen af det der. Have og sådan nogle ting, eller lidt forhave, kan man kalde det. Der fik vi lagt granit på, og så nogle busker derude. Ja, så der kom sgu lige et ekstra skur på til den der garage, ikke? Nu kan man jo så lige danse et indtryk af, hvordan det endelige resultat det blev. Og så kom der lige lidt flere billeder fra rejsegilde af. Og når man tænker på, at det her, det var fra 2006, og jeg synes, jeg havde et meget godt digitalt kamera dengang, men det kan man jo godt se. Det var sgu ikke så godt alligevel. Så var der lige et
et slutbillede her, kan man godt kalde det jo.